Bjørkes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, jo, med dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, og hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Når hun hjem fra vuggestue går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem der kommer med, så lidt for dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Leve må og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Hurra, Bjørk, 1 år! Men det er skægt, fordi hun fatter sådan et eller andet. Altså. Nej, hun fatter ikke skid. Hun vil hellere have en stumkar. Ja. Vi skruer der ikke op. Jo. Hun vil hellere have en skefuld havregrød. Ja, hun vil have en skefuld havregrød. Hun vil hellere have en skefuld havregrød. Vel vil du ej, for du kunne godt lide, vi sang